Her på tegningen ser vi en platform. Og vi ser også en partliste med nogle itemnummer. For eksempel kan vi se, at item nummer 2 har en længde på 5080. Det er den itemnummer, der ligger der. Det vil sige, det er længden på platformen. Og så er den item nummer 4, der har en længde på 1920. Og det er den, der ligger herinde. Det vil sige, det er bredden på platformen. Jeg har lavet sådan en lille platform her med ved hjælp af et skelet. Skelettet ser vi her. Det er en simpel kasse, og på siden af kassen er der nogle sketches med de streger i, som danner de forskellige items og frames, som vi skal bruge. Vi kan prøve at ændre herop under parametrene. Kan vi prøve at ændre længden for eksempel. Vi kan sige, at den skal være 6000 mm. Og så har vi en platform bredde her. Den kan vi ændre til 1500 for eksempel. Og så ændrer den sig her. Og hvis vi går over og ser i selve frame-generatoren her, så kan vi se, at vores skelet, som ligger herinde, den er nu blevet mindre i bredden og længere i længden. Vi kan også se, at de her frames her, de følger ikke med. Men jeg trykker på update her. Så rykker det ind og tilpasser sig til mit skelet. Går jeg så over og kigger igen i tegningen, så kan jeg se, at den her den ændrer sig med det samme. Og vi kan se, at item nummer 2, den er nu 6080, hvor den før kun var 5080. Og item nummer 4 er 1420 mm, hvor den før var 1920 mm. Og det hele følger med. Vi skal nu prøve at lave en platform her ved hjælp af et skelet, sådan at vi kan ændre på platformen senere hen, når vi er færdige med den.